Som forsikringskunde i Tryg, Alka eller hos en af Trygs samarbejdspartnere er du medlem af Tryghedsgruppen. Det giver dig mulighed for at stille op til Tryghedsgruppens repræsentantskab. Hvis du bliver valgt ind i vores repræsentantskab, vil du blandt andet være med til at bestemme, hvilke aktiviteter og projekter Trygfonden skal støtte, og om der skal udbetales bonus til vores medlemmer. Der er valg på skift i landets 5 regioner, så hver region afholder valg hvert 5. år. For at stille op skal du for det første opfylde mindst et af følgende kriterier. Du er medlem af Tryghedsgruppen og bor i den region, hvor der er valg. Du driver erhverv forsikret i Tryg eller Alka i regionen. Du ejer fast ejendom forsikret i Tryg eller Alka i regionen. Du er direktør eller bestyrelsesmedlem i et selskab eller en organisation, der er forsikret i Tryg eller Alka og har hjemsted i regionen. Du skal dog være opmærksom på, at ikke alle kan stille op. Du kan f.eks. ikke stille op, hvis du er ansat i Tryg, Alka eller Tryghedsgruppen. Du kan læse mere om opstillingskriterierne i vores vedtægter på tryghed.dk. Det er også her, du opretter dig som kandidat. Så skal du finde 15 stillere. Stillere er andre medlemmer af Tryghedsgruppen, som vil støtte dit kandidatur. Via hjemmesiden kan du sende mails til medlemmer i dit netværk og opfordre dem til at være stillere for dig. Vær opmærksom på, at stillere også skal opfylde enkelte krav for at blive godkendt. Du har ca. 5 uger til at indsamle stillere, og du kan løbende følge med i, hvor mange stillere du har fået godkendt. Når opstillingsperioden slutter, kontrollerer vores valgbestyrelse, om du har opfyldt reglerne for at stille op. Når du er endelig godkendt som kandidat, er du klar til valget. Det vil du modtage mere information om. Du kan læse mere om reglerne for opstilling, de forskellige tidsfrister, indhentning af stillere og selve valget på tryghed.dk. Hvis du har flere spørgsmål, er du også meget velkommen til at kontakte os på mail valg@tryghedsgruppen.dk eller på telefon 45 26 08 26. Ellers er det bare om at komme i gang.